Hej alle sammen, mit navn er Rasmus Seebach, og jeg vil gerne starte med at fortælle, at jeg er pisseglad i dag, fordi at det er hermed officielt, at jeg skal spille til Smukfest og 2014. Og så har jeg lige fået præsenteret det her fantastiske billede fra år 2011, hvor at jeg spillede, og hvad hedder det, pludselig kan jeg se, hvor vild en fest det rent faktisk var, vi havde. Og til dig, som var med, så har vi fået lavet det her billede i så fin en opløsning, så du kan gå ind og spotte dig selv, og så kan du tagge dig, og så kan du så vil jeg håbe, at vi kan love hinanden alle sammen, at selvfølgelig kommer vi igen i år og holder fest sammen. Nu vil jeg gå ned og tagge mig her på scenen. Vi ses til sommer. Hygge jer.